Hej, det er Tony fra udviklingsafdelingen oppe i Jerslev. Vi har lavet en ny strømforsyning, som kan bruges til vandprøvetagning. Den er super fleksibel, og den er meget lettere end bilbatterier. Man tænder den ned på den stortænds slukknap, og så ser man displayet, der kommer frem. Lige nu der står den til 19 volt, og det er måske rigeligt, så det kan man forholdsvis nemt ændre her. Når man trykker på knappen, så kan man se, så lyser den tast, og så kan man bare her på justeringsknappen skrue ned eller op, hvor meget man nu har behov for. 12 volt er nok et godt udgangspunkt som start. Man monterer nemt og elegant sine ledninger fra pumpen i de her højttalerstik og strammer bare til. Når man er klar, trykker man på tænd sluk hernede. Så sender den voltene ud, og når den bliver belastet, vil man kunne se ampererne hernede. Og der er en pumpe på, og dem kan man faktisk også indstille, og det betyder, at man er fri for, at man ved eventuelt blokade af pumpen risikerer, at den brænder af, fordi den slukker simpelthen, når den kommer op over 10,10 ampere, som den er sat til her, så stopper den ved at yde strøm, og så bliver pumpen ikke ødelagt. Man kan sætte den op og pille stenen ud, eller man kan tømme slangen for sand, eller hvad nu der er årsag til, at den er gået ned. DeWalt-batterierne, de kan lades på en time, i stedet for, at det jo typisk tager et døgn at lade et bilbatteri. Jeg har brugt den i stedet for en MP1-pump, og hentet vand op fra 27 meter, hvilket er ret imponerende. Det krævede før omkring 3 bilbatterier i serie for at kunne gøre det. Her skruer man bare op, og så kan man drossle den, således at man får en jævn strøm af vand. Ikke for meget, ikke for lidt. Det er super fleksibelt. Jeg håber, I tager godt imod den. Vi regner med, at den kan komme ud til jer for mellem 2.000 og 2.500, og det håber jeg, I vil benytte jer af. Tak herfra.